på koblingen. Det er lavet præcis det samme, som de gjorde sidste runde. Den kunde så spurgte efter horen og vægtlåser i alt sammen, der afvægtes i instrumentet. Det har været en lille smule lavere.
Nu får vi sat. Har vi Martin på? Martin, nu må du lige, for nu starter alle sammen med at køre. Hvad er det? Jamen, det er det.